Jørgen Hansen taber mod Josef Pakler fra Østrig på udebane, hvor han bliver diskvalificeret for sådan en der. Måske en smule bløder. Og den synes vi var en total skandale, at Jørgen Hansen blev disket på. Og det ville det her altså også have været. Så er vi desværre på den ene side, men heldigvis på den anden, nået til aftenens sidste kamp. Aftenens femte kamp, som det er blevet, er en titelkamp om den ledige EBU, European Union Championship, i super letvægt. Lige for en god ordens skyld, så tror jeg, at vi skal have præsenteret vores officials, før vi får bokserne i ringen. Og vi har nogle sidedommere, som hedder Erkki Merunen fra Finland. Vi har Åke Johansson fra Sverige. Og vi har Ernst Salzgeber fra Østrig. Og vores kampleder, det er Robert Verwitsch. Og vores supervisor er Jesper D. Jensen. Første bokser i ringen til denne EBU-titelkamp. Han er fra Polen. Så skal vi ikke klappe ham rigtig, rigtig venligt på vej i ringen til det blå hjørne. En stor velkommen til Michal Syrovatka. Det er jo en meget, meget spændende modstander. En yderst hård matchning. Om de andre var hårde, så er virkelig, virkelig hård. Slovakia har altså en knockout-sejr over den regerende europamester, Robbie Davis Jr. Godt nok bedre end for selvbesejret returkampen. Begge blev stoppet i 12. omgang. Og så er han også en enkelt. Nu går det nederlag mod Rafael Jakiewicz, som han dog også har revancheret i et lokalt opgør i Polen. Det er altså en type, der kommer ind til den her kamp med 20 sejre mod 2 nederlag, og begge har altså været mod enten forhenværende eller fremtidig i Europa. Og så skal vi have hans modstander i ringen, og til det har jeg fået en ung herre til at hjælpe mig. Han hedder JJ Paolo, og han har et nummer, som rent faktisk lige har været spillet på B3. Og det vil han lige hjælpe sin kammerat Enoch i ringen til. Så mine damer og herrer, på vej i ringen til det røde hjørne. Enoch Vlandila Poulsen. Randers, jeg har brug for energi fra jer. Brug op, klap, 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 klap. Op og stå. Det er Enoch nu. Mamma, hemma du der hen. Mamma, hemma du der hen. Pull up on the scene, I don't see nobody. No friend really, I see this, only call bodies. If you gon' smash it, smash it. If you gon' pass it, pass it. If you gon' talk it, honestly, just stand up with this. If you gon' smash it, smash it. If you gon' pass it, pass it. If you gon' talk it, pass it. If you gon' tell somebody, I suggest you tell somebody. I don't want to talk. Så er vi altså fået Aarhusianeren Enoch Mondiler Poulsen i ringen. Han vil skyde på det, der utvivlsomt er karrierens største udfordring. Han skal op imod Michal Syrovatka om den ledige EU-titel.
Mine damer og herrer, så er vi klar til 12 omgangens boksning om den ledige EBU European Union Championship titel i super letvægt. Første udfordrer til at blive præsenteret står klar her i det blå hjørne. Han er fra Elk i Polen, han er 31 år gammel, og han bokser i aften sin 23. professionelle kamp her i Randers. Han har en imponerende rekordliste. Af sine foregående 22 kampe har han vundet de 20, og han er tidligere WBA Continental Super Lightweight-mester. En titel, han vandt ved at besejre englænderen Robbie Davis Jr. endda på dennes hjemmebane på Wembley Arena i 2017. En stor varm velkomst til den første udfordrer til denne EBU European Union Championship-titel i super letvægt. I det blå hjørne, Michal Sjørotvatka. Aftenens anden udfordrer til denne EBU-titel er 26 år og bosiddende i Aarhus. Han bokser i aften sin 11. kamp som professionel bokser, og han er gået ubesejret under tårnet til denne titelkamp. Af de foregående 10 vundne kampe er de 4 afgjort på knockout. Sidst denne unge mand boksede var til stævne den 18. januar i Nykøbing Falster, hvor han stoppede sin modstander Berman Sanchez. Ikke mere snak, kære publikum. Lad os gøre Randershallen til hans hjemmebane. Selvtillid og kæmpe talent i skøn forening i det røde hjørne. Enoch Blandila Poulsen! Ja, de to skulle til at kende fra hinanden. Altså, danske Enoch Poulsen i det røde hjørne med de gyldne handsker, sorte og gyldne shorts og støvler. I det blå hjørne har vi Michal Sjørotvatka i rødt med diverse reklamemærker på ryg og brystkasse. Og så er vi i gang. 12 omgange. Ja, 3 minutter. Og ja, det gælder EU-titlen hos den europæiske bokseunion, og det er en titel, som sikrer vinderen en rangering blandt de 5 bedste hos EBU, og dermed vil være ganske tæt på en EM-titelkamp. Der er 2 forskellige måder at bokse på, der clasher, som vi så ofte ser det. Polakken er sådan en type, der som regel står for et massivt pres gennem hele kampen. Selvfølgelig kan han slå hårdt, men han er ikke nogen decideret knockout-boks. Han er sådan en, der er super eksplosiv. Han er råstærk og holder et vedvarende pres. Men Dila Poulsen er en type, der er meget bevægelig switcher, der altså skifter fra orthodox til southpaw. Arbejder glimrende til kroppen. Og virker allerskarpest, når kampen bliver bokset i et højt tempo. Det bliver interessant at se, hvordan de to står til hinanden, når tempoet stille og roligt bliver skruet op for. Jeg ser altså polakkens styrke vælter fremad. Står nogle vilde slag for at gå ind tæt på, men det er glimrende forsvaret af Poulsen. Og ja, det er en modstander, som Enoch Poulsen ikke skal stå gennem 12 omgange og slås med, fordi så bliver han brudt ned. Jeg snakker med Poulsen om det, og hvordan han så sin modstander, Sissel, han synes, han har set, at han måske ikke har den mest hårdføre kæbe, Sjørotvatka. Ikke, han har nogle glaskæbe, men han mener selv, at han er sårbar, når man får ramt på ham. Og det bliver så interessant at se, om man kan udnytte. Og det er klart, når man kigger på hans rekordliste på lakken, så er begge nederlag kommet før tid. Lang op og godt, der lige snitter. Sjørotvatka. Ja, det er jo et Enoch Poulsens, kan man sige, signaturstød. Overkortet. Han har afsluttet nogle kampe rigtig, rigtig flot med det. Kommer det igen? Jeg synes, vi kan se, at Enoch Poulsen er hurtigere, og det er vigtigt for ham i en kamp, hvor han er op mod modstander, som lægger det her konstante pres. Ja, så er han allerede fået godt ramt på Sjørotvatka, rammer præcis, viser glimrende timing, læser vigtigst alt på Lakkens angreb, når han vælter fremad. Hold det,
dejligt at se hans kølighed, Poulsen. Fin første omgang til ham. Kontrolleret. Ja, han udnytter sin hurtige hænder, sin hurtige fødder, sin bevægelighed. Og jeg synes, at han ligger også på et teknisk set højere niveau end den rutinerede og jo dygtige polske bokser. Altså, Polak ligger i øjeblikket nummer 9 på den europæiske rangliste. Det kommer man altså ikke uden at kunne levere varen. Og som du nævnte, så har han slået den regerende europamester, Robbie Davis Jr. Så hvis man kan slå ham som slog europamesteren i europamesterens eneste nederlag for er det 2 år siden, jeg mener det var 2017 det skete, jamen så er man på et niveau, hvor at det begynder at blive rigtig interessant. Ringen fri. Ja, det er faktisk 2018, marts 2018 at Robbie Davis, nej undskyld, det er 2017 at han slog Robbie Davis Jr. Ja, det er der han adopterer sig omkring, så du bare kan da, han bevarer sin fysik gennem kampen, er i stand til at holde et meget, meget højt tempo. Men det samme kan jo sige som Mandela Poulsen. Jeg har jo ikke set ham ude i de her helt lange kampe over 12 omgange indtil videre. Men her ser vi igen en glimrende brug af den høje uppercut. Og det sender også en advarsel til Syrovatka, at han ikke bare kan mase frem, som han sikkert kan mod en række andre boksere. Der kommer det her stød, som virkelig er farligt, hvis det er sådan, at Syrovatka er på forvægt, og glimrende stoppejab der af Poulsen. Boksning af Poulsen. Umanøvrerer Polakken. Dejlig ind- og udbenarbejde for Poulsen. Små, små bevægelser. Og dejligt at se, at han udvikler sig kamp for kamp. Det virker lidt som om, at Syrovatka har brug for at lade op, når han skal komme med de her angreb. Og det er altså noget, som Poulsen læser fint. Han står sådan lidt højt, og så spreder han benene lidt. Står bredt, og så kommer han frem, og det læser Poulsen den her ændring i kropsholdningen. Og derfor kan han fint justere sin holdning til et skridt tilbage, eller så det kontra stod afsted, og så har han afværet det polske angreb. Men den kommer med presset. Syrovatka. Glimrende slag på exiten fra klinchen på fra Poulsen. Indtil videre det glimrende boksning fra danskeren. Han bruger mange kræfter, Poulsen, og det er selvfølgelig nok det, Syrovatka. Han satser på, at han mister noget af tempoet i den senere del af kampen, men altså indtil videre det er det jo... Jeg vil sige, forbavsende lidt for Poulsen. Jeg er meget imponeret. Ja. Overrasket over, at han bare sådan piller ham fra hinanden. Ja, det er top 10 bokser i Europa, og for mig har han ramt Enoch Poulsen, som ud. Det er meget begrænset, synes jeg, Enoch Poulsen. Danser rundt om ham, han er hurtigt. Og så indimellem, så stiller han sig lige op, og så tager han ud konfrontationen og viser, at han er der, og han slår hårdt, og at han kan sætte sig i respekt. Og han har succes med det. Ja. Og det, altså, Polakken virker usikker. Ja. Ringen fri. Seconds out.
tredje omgang. Han stivner ligesom til på langen på vej frem. Virker usikker. Jamen, jeg tror også, at Henrik Poulsens arsenal er så godt, at Polakken ikke ved, hvad der kommer. En bokser, som kommer bare med, har et jab og et kryds. Jamen, det er forholdsvis let at gå frem mod. Eller et hook. Men her er en, som har et uppercut. Hooks, jab, kryds. Han har det hele. Og så bevæger han sig godt. Han går baglæns og så ud til siden, når Polakken, vi ser det her, ikke? Rundt om hurtigt på fødderne. Altså, han står ikke stille på noget tidspunkt. Læg mærke til, hvor mange finter, der kommer fra Poulsen. Små bevægelser. Finter. Se her. Skuldrene, hænderne. Så laver en lille bitte vinkelskift, rører lige med jab, og så skifter han vinkel rundt om. Ja, det er ham, der styrer afstanden til Polakken, og ikke omvendt. Men man kan sige, nu har vi haft nogle, kan man sige, hårde, brutale kampe i aften. Det er sådan en helt anden strategisk betonet kamp. Ja, og man kan sige, at det er jo Polakken, som ville have den hårde, brutale kamp. Og det får han ikke. Ikke indtil videre i hvert fald. Ja, der blev holdt med begge hænder fra Sølvatkas side, men Poulsen havde den ene hånd fri. Ja. Det er en mærkelig sekvens, synes jeg, hvorfor han blev stoppet der. Altså, Ja, hvis man skal holde med begge hænder, så skal man sgu sørge for at holde modstanderens begge hænder. En glimrende højre der. Ja, han mister balancen lidt, Sølvatka. Ingen tvivl om, at den sad. Og kommer igen tættere og tættere på. Jeg sidder lidt med samme følelse, som vi havde mod Kevin Dutel, som... Ja, det var flot, det der. Det er lidt den samme følelse, at han kommer tættere og tættere på, og slagene bliver hårdere og hårdere, mere og mere rene. Men jeg kan sige, det sekvens, der var der, venstre højt hook der, og så højre hook til kroppen. En dejlig variation i Henrik Poulsens boksning. Der bliver lidt showboating nu. Pas på med det. Første gode slag fra Sølvak, egentlig en højre hånd, der... Der sad man åd den, Poulsen uden problemer. Så var tilbage med to præcise jabs, der får Sølvatkas hoved til at rykke tilbage. Og har altså indtil videre ikke haft succes med at få fanget danskeren. Tværtimod vil han umanøvrere af det danske benarbejde. Men så må vi se, om man kan holde det her tempo oppe, Poulsen. Altså enten skal han så stoppe Polakken, eller så skal han få ham ned i tempo, fordi før eller siden, så bliver han selv nødt til at blive stående. Ja, der kommer jo ofte for en bokser igennem 12 omgange, så kommer der den her omgang, hvor de lige dykker ned, hvor at, han kan ikke køre 12 gange 3 minutter i højeste tempo. Så kører han måske 80-5% i en omgang, og det ser vi med næsten alle bokser. Og så er det modstanderen, får chancen. Men altså, hvis vi kigger på den hårdeste kamp, han har haft indtil videre, Poulsen, altså, i hvert fald på papiret, så var det den, han havde mod Renald Garrido, som min opbevisning, hvor han dominerede det fire første. Men så gik han ligesom stille og roligt ned i tempo i femte og sjette, og så blev 7. og 8. ret hård for ham. Fjerde omgang. Og det bliver interessant at se, om han kan ændre det, der skete i den kamp, altså rent formmæssigt. Og det handler også om, når han bevæger sig så meget, som han gør, at når han rammer Sølvatka, så skal der være hårde slag, der får hans tempo til at gå ud af kampen. Og vi så netop sådan et slag her lige, et højre kryds der. Sølvatka ændrer lige retning et øjeblik. Det er måske sådan lidt fra Poulsen, som vi ellers var vant til at se. Det har været kropslagene. Men det er klart, hvis han føler, at han har set, at der er nogle huller, han føler sig sikker på, at han kan slukke lyset. Ja, men man kan også... Altså, når man kigger på Polak mod Robbie Davis Jr., så viste han også rigtig mange hooks. Og det, at det åbner rigtig meget dybt, det åbner jo ofte for et kontrahook i hovedet.
lige ind i det danske jab. Forsøger at skære ringen af. Presser ham på fødderne. Og det er Poulsen, der må tage den lange vej rundt i ringen. Så hver gang Silva skal tage et skridt, så må han tage to eller tre. Og det er jo det her spil, altså, hvor det gælder for Poulsen også at suge tempoet ud af. Hvad gør man? Tror, han har ramt. Silvatka på vej ind. Og så skifter han pludselig tempo. Poulsen planter fødderne. Slår hårdt. Han leder efter den her høje uppercut. Men der havde Polakken læst det. Flot, flot tempo, de to holder indtil videre. Det er benarbejde, de leverer. Masser af bevægelse i ringen. Ja, man kan sige, at Tjovatka er kommet op i tempo. Han ligger presset nu, og han vil bringe kampen til Enoch Poulsen. Det er nu, han skal virkelig bide sig fast, hvis det er sådan, han skal ind i kampen for alvor, og i hvert fald for at vinde på point. Han kan stadigvæk vinde på knockout sent i kampen, men Enoch Poulsen har vundet de første tre omgange, og det er nu, at Polakken skal vise sine kvaliteter. Ja, det bliver i hvert fald svært at vinde på point, hvis man giver som den første tredjedel af kampen væk. Som det ser ud til, han har gjort. Det mangler selvfølgelig 20 sekunder. Men det er flot, flot boksning af det danske talent. En tættere omgang, og en omgang, hvor Polakken er bedre med, og han kommer ind, men stadigvæk en omgang til Enoch Poulsen. Tætte kampe og nogle mindre tætte kampe i aften, men når vi sidder her og snakker om, hvordan man scorer, så er det også interessant at se på, hvordan er det egentlig, man vælger at score en professionel omgang i boksning. Og der er jo det, der hedder 10 point must system, altså vinderen af omgangen skal have 10 point, uanset hvad der sker, så får taberen normalt 9 point. Er der i nedslagning, så er det jo så i 8 omgang til den tabende part i den femte omgang. Det, man scorer ud fra, det er fire forskellige parametre. Effektiv aggressivitet, ring generalship, altså hvem der bestemmer, hvad der foregår i ringen, forsvaret, og så hårde og rene slag. Og det kan man så tænke på, når man ser den her kamp, eller tænke tilbage på nogle af de andre kampe tidligere aften, for man kan også gå ind og snakke om, hvad betyder de forskellige, altså hvad er effektiv aggressivitet? Hårde og rene slag, den giver ligesom sig selv, men forsvaret også, for du den anden ramme ved siden af, så er det også et plus. Så er det hvem, der bestemmer derinde. Så er det selvfølgelig, hvem der har altså effektiv aggressivitet. Hvem angriber og har succes med det. Ud for de fire parametre, så finder man sig ud af, hvem der scorer 10 point, og hvem der så får som regel 9 point. Man kan så fat, lægger man det sammen, og så lægger man det. Ja, finder man så vinderen. Men Polakken fortsætter med et meget højt tempo, når det gælder hans pres. Slår ikke så mange slag, men hele tiden er det fremad, skal ringen af, tvinger Poulsen til arbejde. Han kommer tættere til derpå, Silovatka, men stadigvæk mangler vi den store, effektive angrebsbølge fra ham. Ja, Enoch Poulsen er stadigvæk for hurtig for ham. Han kommer væk. Men vi kan også se, at Enoch Poulsen ikke rammer så meget, som han gjorde tidligt i kampen. Det virker som om, at Polakken bevidst har ladt Enoch Poulsen, så at sige, få lidt succes tidligt, for så netop at skrue tempoet op her fra fjerde omgang, hvor han begyndte for alvor at jagte. Og vi kan se nu, at det er Polakken, som skal vi sige, styrer det, der sker i ring. Det er ham, som er aggressiv. Men Enoch Poulsen er stadigvæk den, der rammer mest. Altså, der var en lang, lang sekvens her, hvor ingen af dem slog det eneste slag. Ja. Men der foregår det her
spil. Jeg håber, I kan se det på billederne, men altså, det er altså benarbejdet, det handler om i den her kamp. Hver gang Poulsen tager skridt til siden, så følger Slovakia efter, sørger for, eller prøver helt at sørge for, at den er frontalt foran danskeren, så kan tro ham. Og målet er jo så før eller siden, at Poulsen ikke kan flytte sig så meget mere, og så kan han få lov til at komme ind med sin tunge, aggressiv boxing, mange hooks, kropslag. Og her ser vi det. Stille og roligt var der en sekvens, men altså Poulsen var tilbage stadigvæk. Men de er langt, langt bedre fra Slovakia. Oj, uppercut fra Poulsen. Oj, et hook. Og lige hvor det så ud til, at Slovakia var for alle på vej ind i kampen, så Poulsen altså ramt på ham. Og det er det, der er nødvendigt, at Visu og Mark kan få ind på Poulsens side, at han kan blive straffet. Men svær kamp eller omgang at score den her. Jeg synes, jeg tager dem til danskeren. Polanen rammer ikke nok, og de kan sige, at de rene og klare træffer er helt sikkert inden Poulsen. Uden tvivl. Og jeg må sige, at han fører 5-0 på point mod en mand, som for under 2 år siden nok afdelt den regerende europamester. Ja, og altså, hvis man sidder og ser kampen med Robbie Davis Jr., som er selvfølgelig det her, den her pegepind, vi ligesom er ude efter som referenceramme. Nu kan man kan ikke sammenligne det her. Hvis A slår B og B slår C, når man slår A også C, det er ikke sådan, det er. Men alligevel synes jeg, at Poulsen og Davis Jr. er bokser, som minder lidt om en anden. Begge er meget frilige switchhitter. Men jeg synes, Poulsen gør det langt bedre, end Davis gjorde i nogle af de to kampe. Ja, jeg synes, Indtil videre, ja. 6. omgang. Fremragende aggressiv i Enoch Poulsen. Gennemsætter han ligesom sætter sig i respekt for kampens eller omgangens begyndelse og viser, at han bare er hurtig, han er teknisk bedre, han har de her lynhurtige næver, som han sætter gode kombinationer sammen med. Og nu kan Polanen så bruge resten af omgangen på at jagte ham. Han har noget indhent. Ja, det er fræk boksning af Poulsen. Spiller også lidt på charmen der. I det, så du bare kan komme med den der kæmpe møllesving. Ja, en lille taktisk sinister, ikke? Altså, Syrovatka forventer, at nu skal han ud, og så skal han jagte Enoch Poulsen fra omgangens begyndelse. Og så går Enoch Poulsen lige frem, og så viser han, at det skal han ikke. Og så bruger han 20-30 sekunder af Polakens tid på at hamre løs på ham. Ja, han skal ikke reset sin boksning, Syrovatka. Han skal ikke plante fødderne for at kunne åbne op, og det lader han om ikke får lov til Poulsen. Man kan sige, at returkamp, der bliver en hårdt ramt mod Robbie Davis Jr. Slovakia var i gulvet. Men jeg synes alligevel, han var bedre med i den kamp, end han har været i den her. Han blev lukket sådan helt ud af det opgør. Igen får vi de her lange pauser, hvor det handler om benarbejdet. Ja, og det er jo det. Boksen bliver scoret omgang for omgang, og Enoch Poulsen har lavet klart de fleste og de bedste træffer i den her omgang. Så kan det godt ske, at Polakken dominerer tidsmæssigt, men det er nu en omgang, der er på vej til Enoch Poulsens fordel. Ja, og så kan man så igen sidde og kigge tilbage på Morales kamp, der var lige før, hvor man kan sige, minder det lidt om hinanden. Altså, den ene går fremad, og den anden rammer. Mm. Og der tog vi jo så åbenbart fejl. Ja, altså det var, jeg kan sige, at jeg mener, at jeg engang læste en artikel af en bokseskribent, der hedder Flipper Manske, som sagde, at hvis man scorer alle kampe, man ser, så ender man en dag selv med at have scorekartet for helvede. Det ved jeg ikke, om vi havde en dommer, der var næsten enig med os. En, der havde knepen til Jeppe Moral.
og så en, der havde den helt en anden vej. Ringside, og det er vel at mærke ikke nogen, der ansat noget sted eller noget, men det er hardcore boksefans, som skriver på hjemmesider, ikke, som fyldte sporten meget intens. De synes den var tæt. En enkelt havde den til Jeppe Moral med 2 point. Andre havde den til Darren Lester. Vi var så lige i den ene yderside, men... Men vi er der så igen i den her kamp. Altså, han ligesom Poulsen vinder omgangene. Det gør han helt sikkert. Jeg synes, at... til gengæld her, at... Ja, der er klasseforskel her på et andet niveau. At hvor Jeppe Moral måske var mere med i den kamp, og jeg kunne godt måske give en omgang eller to mere til Jeppe Moral. Jeg har svært ved at se, at han vandt, men fint, jeg respekterer, at andre ser kampen anderledes. Det er jo ikke omgang. en præcis og eksakt videnskab, at score en kamp. Jeg er uenig i afgørelsen, men må respektere den. Men det, der er en præcis eksakt videnskab, det er Enoch Poulsens boksning lige nu. Ja, det er... Den lille pause, der var, sat jabbet. Find lidt med skulder, halv skridt tilbage, så hurtigt han til med krydset lige før. Nydelig. Altså, det er sublimt at se på. Og jeg kan godt lide den måde, han skifter tempo på og vælger de rette sekvenser. Hvornår bliver han stående og slår hårdt? Hvornår tager en tur på cyklen og flytter sig rundt om? En fremragende op og kort for Enoch Poulsen. Sad lidt langt ude. Så ja. Rent, men den sad lidt langt ude i forhold til at få vægten med i slaget. Men igen, så er det et slag, der retter polakken op og lige stopper for at komme fremad. Hallo. Og det tæller, og det viser bare, at Syrvatka ikke bare lige sådan kan lulle sig ind i, at jeg kan få lov til at gå frem, uden at der bliver ramt noget. Der rammer han så til gengæld limmerne. Men ja, så kommer han ind og rammer, men der er ikke det store i det. Og så er der lige en lille brudekamp. Ja, pas lidt på med det der Enoch Poulsen. Det er lidt, indimellem, så er det lidt temperament over ham, hvor at, vi har set det tidligere. Og det skal han passe på med, når han står i en boksering. Altså, det kan koste en sejr, som ellers virker sikker. Selvom, ja, det er 6-0 i omgang på mit scorekart. Det kan selvfølgelig være, dommerne har det anderledes. Bliver ved ufortrødent med at komme fremad, Sylvatka. Men han løber ind i 4 minutter. Sen slag fra Poulsen. Men han har ikke meget succes, Sylvatka. Han er frustreret, Sylvatka. Ryster op på hovedet, da han går tilbage til ringhjørnet. Bløder fra næsen. Yeah. Slumper ned på stolen. Og i perioder bliver han jo decideret udbokset. Altså, han får ikke lov til at lande særlig meget. Altså, når man ser på, hvor mange træffer han fik sat ind mod europamesteren i forhold til det her, det er jo et helt andet niveau. Og jeg synes, at en ting er, at Enoch Poulsen er garanteret en rangering blandt de 5 bedste i Europa. Ved en sejr af EU-titlen, men jeg synes, han viser, at han er ikke bare deroppe på grund af, at han har en titel. Han er deroppe, fordi han ligner virkelig en af de bedste boksere i Europa i øjeblikket i en super let vægt. Jamen igen, vi har jo snakket om det tidligere. Jeg husker, da han skulle bokse mod Gardil, der snakkede han om, at han klar til det her niveau, og folk var, det var... Og så leverer han varen og så. Mm-hmm.
Dotel var også en hård modstander. Men her ser vi det igen. Altså, undertegnet har tænkt, er han god nok til det her niveau? Der må man jo bare sige, yep, det er han i allerhøjeste grad. Ja, ja, bare i slutningen. Oh, og det er også det her skifte, han så laver, både tempo, men også i strategi. Nu flytter han sig rundt, nu stopper han, og så bliver han stående og slår hårdt. Og han går lige ind i det, Silovatka. Ja, altså Henrik Poulsen har virkelig en god ringintelligens. Han forstår, hvordan han skal udnytte sine kvaliteter i forhold til den modstander, han bliver sat op mod. Ja, han er sådan lidt akavet i sin stil også. Han er svær at læse. Han er svær til at få dem til at stå stille og stå der. Hvor man gerne vil have, han skal stå i hvert fald, hvis man hedder Mikhail Silovatka. Så kommer lidt bitte tricks på de indre linjer. Det man også skal lægge mærke til, at det tempo, som Silovatka satte for et par omgange siden, det sætter han ikke mere. Stadig passer han, stadig har han ring i smitte. Men det er ikke det der hæsblæsende tempo, hvor han jagter Poulsen rundt. Nu presser han stabilt. Men der kommer ikke rigtig noget Poulsens vej. Og viser, han er stærk, Poulsen. Går bare fremad med polakken. Og han glimmer der højre, og ikke højre igen. Polakken gik lige et øjeblik ned i knæ. Nu er polsk ikke mit modersmål, men det er ret tydeligt at se på det polske ringhjørne, at de meget gerne vil have ham til at presse Poulsen tilbage, åbne op med begge hænder, ud fra deres faktor, men ja. Der er ikke rigtig nogen plan B, og plan A ser ikke ud til at virke. I hvert fald ikke indtil videre. Nej, men det er også svært at have en plan B mod en mand, som har fem forskellige planer, som han skifter mellem. Og det er jo det, han er op mod i Henrik Poulsen. Touché. Omgang tilbage til K. Trenka. Hvad forventer du, at vi kommer til at se? Altså, enten kører han den meget sikkert hjem, Poulsen, for som jeg ser det, så den mest mærkede bokser af de to, det er Silovatka, sidder nu og tager næseblod væk. Jeg arbejder med indsvuld omkring hans øjne. Vejrtrækningen er tung. Han er gået ned i kadence. Jeg synes umiddelbart ikke, det ser ud som om, at det var usandsynligt, at Poulsen stopper ham. Men ellers så kører han den vej ind. Jeg har svært ved at se, hvad Polakken skal komme med, mindre han kan hive en anden feber. Altså, det er ikke tvivl om, at vi kan se, at Polakken er en dygtig bokser, og det viser hans resultater også. Men Henrik Poulsen får det til at se let ud. Altså, han virker jo ikke engang presset. Omgang. Så for alvor. Og det er også helt vildt med Poulsens boksning i aften, det er det her stoppestødsjab, han lige får fyret sted. Han fyrer en kombination af, tager en halv skridt tilbage, og i det Silovatka skal til at åbne op, så stikker han lige venstre næven ud, prikker ham lige på næsen, og så er han væk igen, og så er Silovatka ligesom afvæbnet. Hele tiden ind ud og lige skifte en vinkel, og så er han klar igen. Ja, glimmeren der, Henrik Poulsen springer lige til den halv skridt til den ene side. Polakken følger med, og så springer han den anden vej, og så er han fri af presset, og godt op og godt der igen.
Nu får han lov til at komme ind med et par tunge engelsk slag til kroppen, siger du vodka. Men lad os se, om ikke der kommer et modsvar fra Poulsen. Der har ikke været den store dramatik, men det er klasseboksning for Poulsen. Altså det er teknisk sublim, det er fremragende det her, det er absolut europæisk topklasse, som vi ser Enoch Poulsen udføre mod en rigtig, rigtig dygtig modstander. Men ja, man kan sige, at han er en simpel type, Sylvester, men du kan ikke tage noget fra ham. Altså han har leveret store sejre og vundet over gode navne. Ja. Altså Thomas Damler var også en simpel type, ikke? Men altså når han kom ind på på livet af folk, så flækkede han den jo fuldstændig, og han var at det Ring Magazine rent blandt de 10 bedste. Det var ikke fordi han havde et stort og varieret arsenal. Der var ikke en stor plan B. Der var en plan A, et stort A. Og det er også den som Syrvart kan prøve på at fyre af. Han får bare ikke mulighed for det, fordi Enoch Poulsen er alt for bevægelig. Han er for hurtig på benene. Han finder rigtig godt, han sender polakken den forkerte vej meget ofte, når han polakken angriber frem. Og så straffer han ham bagefter, som vi ser her med et glimrende kort højre hook til tændingen. Der var måske en lidt negativ omgang fra Poulsen sammenlignet med nogle af de andre, altså i forhold til hans output som med svagene. Men ja, jeg synes også, det er tydeligt, at Enoch Poulsen godt ved, at han ikke skal stille sig på fladefødder og det tæsk ud og tage en konfrontation, fordi Syrvatka, som du nævnte tidligt i kampen, han bliver ved med at have sin styrke gennem alle 12 omgange. Og det var nok i høj grad den fejl, som Robbie Davis Jr. han lavede. Man kunne se, at pludselig i 11. omgang, så begyndte Robbie Davis Jr. og ja, man kunne simpelthen se, at han var begyndt at tage skade. Han var begyndt at blive brudt ned. Og da han går ud fra 11. omgang i deres første opgør, der tænker man jo, at det er tydeligt at se, at det er mand, der plukker ud. Og det er det, Enoch Poulsen skal undgå her. Han skal ikke være arrogant. Han skal ikke tage chancen. Det her er for vigtig en kamp i karrieren. Det er omgang. Den sejr, der kan sende ham helt op i den europæiske elite. Rangeret blandt de 5 bedste hos den europæiske bokseunion. Han er jo mere med nu, altså han kommer fremad og får presset Poulsen lidt. Igen så vi en lidt mindre effektiv Poulsen i den seneste omgang, og det er klart bedre fra Slovakias side her i 10. omgang. Han er også langt bedre på point. Der er ingen tvivl om, at skal han have succes, altså, som vi ser det selvfølgelig. så skal han vinde på knockout. Men det har jeg vel sagt tidligere i aften, at jeg tager fejl, så det, altså, ingen tvivl om, det er bedre for Silvotka. Men det er, som vi snakker om tidligere, det er naturligt det der med, at man tager en lille pause, når man bokser 12 omgange. Og nu har han måske brug for det, Poulsen. Lige gå lidt ned i tempo.
Han bruger jabbet fornuftigt igen til at stoppe Sulevatka. For æderne på slag og for at bevæge sig væk fra det opfølgende angreb. Ja, det er jo her, vi ser det, som Sulevatka virkelig skal håbe på, at han kan gøre i de sidste to omgange og de sidste 25 sekunder af 10. omgang. At komme, få Enoch Poulsen presset ud mod tårne, og så få fat på ham og holde fat i ham. Det er reelt den eneste chance, som jeg ser det. Det er svært at vide, hvor træt Poulsen er. Jeg synes pludselig, han begynder at se sådan et blød i benet, og så han bevæger sig ikke rundt med samme balance, han havde tidligere. Men hvis han er virkelig træt, så er det også her, hvor han bliver nødt til at holde lidt. Og ikke, altså, man gør her netop, eller forsøger på i hvert fald, så ikke bare han bliver ved med at bruge kræfter på at flytte sig væk. Men en noget tættere omgang, vil jeg sige. Ja, jeg synes, det var at få lagt en omgang. Ja. Så 9-1 i omgang efter 10 omgange. Lige det var mere tæt, synes jeg. Altså, den her var til Sulevatka, men... Ja. Men igen, så, som vi ser det, så kan han jo i princippet tillade sig at tabe de sidste to omgange, og ja, stadig vinde klart. Men det... Det bliver spændende at se, om man kan holde tempoet. Og der er også noget mentalt, altså... Nu er han kommet ud i 10 omgange. Så nu skal han så ud i 11. Ja. Og 12. omgang, og suger altså kraften. Og ring en fri, seconds out. Det er altså første gang, han er ude på denne distance. 11. omgang. Men det er jo en stil, som Edan Poulsen virkelig har vist, at han kan håndtere. Ikke? Altså, vi så det med Renald Garrido, som du nævnte, som jo også virkelig er en pressure fighter. Vi har set det mod mexikaneren Guadalupe Acosta, som han også gik 10 hårde omgang mod, hvor han viste, at det er ikke et problem at holde modstandere på afstand, selvom han går frem hele tiden. Jeg synes, Garrido var måske en lidt klogere bokser end Sulevatka, men har på ingen måde samme fysik, og derfor troede jeg også egentlig, at han rent fysisk bare ville kunne give Poulsen en større udfordring, end han gjorde indtil videre, men... Kommer lige selvfølgelig ikke forbi der, og... Og... Jersey walk fra Poulsen. Stemmer lige rundt om polakken. Og ja, jeg synes, at det virker som om, at Enoch Poulsen er træt. Han skal virkelig passe på de sidste to omgange. Det er måske lige smart nok nu her, specielt når ikke han har så meget succes selv. Det bliver en anelse negativt, løber meget bagland, så vi savner måske lidt det temposkift, den autoritet, der var over Poulsens boksning for nogle omgange siden. Jeg ved ikke, hvorfor han så går ind og holder det her Sulevatka. Det var der ingen grund til. Det er det, han skal arbejde. Ja, han skal have så meget action som overhovedet muligt de sidste godt 4 minutter af kampen. Og ja, det ligger selvfølgelig også en naturlig dæmper på publikum, at Enoch Poulsen i øjeblikket koncentrerer sig om at undgå at blive ramt. Altså, jeg synes, det er en klar omgang til polakken, som vi har her. Ja, det er en overlevelse, ikke? Ja. Dingler rundt. Trækker vejret igennem munden. Altså, han har også holdt et... Altså, det er jo det, han skal trække med sig på den her kamp, det er, han bliver nødt til at lære det der med at økonomisere med de kræfter, og så hive modstanderen lidt ned i tempo. Det er utrolig mange kræfter på at bevæge sig rundt, men igen, han gør det mod en klasse bokser, og har vundet de allerfleste omgange. Ja, man kan jo sige netop det der, de første tre omgange, hvor Enoch Poulsen meget overlegen, han brugte en del kræfter og sendte mange træffer afsted, og det virkede lidt. Og det er jo så ligesom det, han betaler for nu. Ender lige en skideball med kamplederen, Robert Favis, har ment, at
Slovakia skaller, stanger. Han lavede lige en, ja, en lille snak over i ringhjørnet. Jamen, der mener jeg, at Poulsen kunne snakke pænt til ham. Men det er også tegn på, at han er frustreret nu, Poulsen. Ja, det er de sidste 3 minutter nu, og... Og... Ja... Man kan jo sige, at i princippet gør han jo det rigtigt. Det er ikke fordi, det er vanvittigt underholdning, det der sker nu. Jeg synes, det var en underholdende og god kamp langt hen ad vejen. Men Henrik Poulsen viser, at han måske lige mangler lidt fysik mod en type, okay, som publikum, Rejmen, som skal sige, så det er en gang til 12. og sidste over. Omgang. 12. og sidste omgang. Og ja, det er sandsynligvis også noget, han har fået at vide fra ringhjørnet, at han skal bare gå tiden ud, så er sejren hjemme. Fordi det er så vigtigt, en ja, sejr. Ja, det kan jo nu blive tæt, ikke? Hvis der har været et par omgange, hvor der ikke skete så meget i midten, og hvis man har scoret dem til Slovakia, så kan den jo blive meget tæt. Og det er ham, der konstant kommer frem med, han er, altså, hvor han så stillet ud for... Så 4 måneder siden, så det er ham, der har masser af energi nu. Ja. Ja, han lukker op i 5. og 6. omgang. Virker som om, at nu skulle det virkelig være. Og så det ud til, at han gik død, men de sidste omgange, 3-4 omgange, der har han bare blevet stærkere og stærkere. Og det er venstre hug fra Poulsen. Nødvendig for ham. Og her kommer højre hånd også. Det var et vigtigt momentskifte for danskeren. Han plantede fødderne og viste, at han stadigvæk har noget at byde på. De to er mærket rent konditionsmæssigt efter en lang kamp. Har som sagt været et altså meget strategisk betonet kamp. Nogle af de andre kampe så var mere sådan en fysisk betonet. Rossing nedbrød, Banks og moral mod Leicester var en meget intens affære. Og ja, det er jo det her en bokser, som Slovakia kan, ikke? Altså, de ved 12 omgange, og ja, man tænker, en bokser som ham ville kunne drømme sig tilbage til de rigtig gamle dage, hvor det var 15 omgange, man boksede i titelkampe. Det er slet ikke i tvivl om, at han ville nyde at have 3 omgange mere til at bokse mod Henrik Poulsen. Men det er 12 omgange, som titelkampene går til maksimalt i dag. Og gjort det i godt 30 år. Men altså, man kan også se med Poulsens boksning, at hvor det i starten var flot og elegant og wow, så begyndte det at sådan... Lige lidt negativt at se på, men vi har ham til at være foran på point. Han gør, hvad der skal til i de sene omgange i denne kamp. Vi har ham den højre hånd fra Slovakia lige før. Ja, altså, så må man sige, at det er også en erkendelse for ham at sige, at der er ikke mere i armene. Han kan ikke holde ham væk. Og så må han acceptere at gå tiden ud og vinde. Ja, så billederne taler for sig selv. Poulsens team er helt sikker på en sejr. Slovakia står nedslået over det blå ringhjørne. Og ja, jeg må sige, at jeg er enig. Jeg har den 117-111 lige omgang mod 3. Jeg synes, at den første halvdel af kampen var underholdende. Poulsen boksede i fremragende, var imponerende og klart bedre. De gik lidt ned i tempo i 7. og 9. omgang, men de er stadigvæk i boksning af europæisk topklasse. Men man kan så se de sidste 3-3,5 omgange, der var Poulsen simpelthen for fysisk stærk og viste, at han er en konditionsfreak. En bokser, som i den grad ved, hvor lang tid 12 omgang er. Og nu, ja, venter vi på afgørelsen. EU. Titlen, den europæiske bokseunions EU-titel, og det er som sagt en
en titel for bokser, som er bosat eller har licens i, i EU. Der findes også en ikke-EU-titel, som der dog ikke bokser særlig meget om for europæiske lande uden for EU. Han er frustreret og irriteret. Så det var, at deres bror er irriteret over, at han løb så meget. De er hisse over det, men sådan er gamet. De føler i hvert fald, at vi er blevet snydt i forhold til strategien, men altså... Sådan er boksning, altså. Vi kan nævne en stor bokser, som i en år har været bare pound for pound. Guillermo Rigondeau fra Cuba, som jo i den grad har balletben, som minder om en af Paul. Han gør det så bare ofte hele tiden på første omgang, og det kan godt blive lidt kedeligt. Lad os høre, hvad afgørelsen på kampen er. Ja, det bliver interessant at se, hvor mange af omgangene, der var sådan lidt mere til det. Kære publikum, jeg tror, at I er lige så begejstrede som mig, så skal vi ikke starte med at give de to heroppe i ringen en kæmpe, kæmpe, kæmpe hånd for deres indsats. Men der er kun én vinder af denne aftenens sidste kamp, og hermed ny EU Super Lightweight mester. Erki Meronen har scoren 116-112, 116-112. Åke Johansson har scoren 117-111, 117-111. Og Ernst Salzgeber har scoren 118-111, 118-111. Vinder med samtlige dommerstemmer, og her er ny EU Super Lightweight mester i det røde hjørne. Enoch Mandina Poulsen! Ja, nu vil jeg lige nævne, at nu snakker vi om alle legender og så videre. Vi har jo faktisk en mere, som går rundt i ringen. Jesper D. Jensen, ham har vi ikke fået nævnt, den tidligere europamester. Rigtig Thomas Poulsen, men han er også. Ja, det er han ganske korrekt, men dog ikke på det niveau. Nej, Jesper, det er han bokser, som nåede lige op i underkanten. Eller han nåede faktisk i top 10 hos The Ring Magazine. Hey, sluk lige. Radars! Hold kæft, det er en kamp, mand. Først og fremmest, tusind tak for opbakningen. Der kom alt for mange. Altså, det er virkelig stort, det her. Jeg håber, jeg kommer til at bokse igen her i Randers. Og Falke Biler, min dejlige sponsorer. Tusind tak for opbakningen. Min venner, min familie, alle sammen. Vi er klar igen om lige om lidt. Næste gang, Europamesterskabet. Tak skal I have for i aften. Jamen, kære publikum, så vil jeg på vegne af Mogens Palle, Bettina Palle og Brian Nielsen sige tak for, at I mødte op i dag, og håber, I har haft en fornøjelig aften. Kør sikkert, og vi ses næste gang. Så vi får lige nogle highlights fra kampen. Det præcise jab. Det hurtige ind mod benarbejde, der dikterer starten af kampen. Vi skal selvfølgelig lige have et interview med Enoch Poulsen. Her er det, han står oppe i ringen og tager billeder sammen med sin coach, Thomas Poulsen. Team Undefeated, mener jeg, de kalder sig selv. Det er det i hvert fald stadigvæk. Og dengang var vi altså enige med dommerne.
der ret præcis lå omkring den score, som ligger frem til. Vi venter på nu, altså. Enoch Poulsen kommer over til sejrsinterviewet med Jens Sillesen, men han skal selvfølgelig lige forbi de mange fans, venner og tilskuere. Vi skal gratulere ham med den flotte sejr. Enoch Poulsen, tillykke med sejren. EU-mester, hvordan føles det? Jamen, det er jo bare en del af delmålet, ikke? Der er lang vej nu. Det var en god kamp i dag, en god lærerig kamp, hvor jeg holdt fokus og disciplinen hele vejen fra starten af. Det var perfekt. God kamp. Du møder en mand, som ligger blandt de 10 bedste i Europa hos den europæiske bokseunion. Og i de første 3/4 kampe, der virker du meget overlegen. Hvad er det, der gør, at du virker som om, at det er fuldstændig ubesværet? Jamen, lad mig sige sådan. Dengang jeg startede proffboksen, der var jeg lille barn. Men nu jeg er voksen, jeg er modnet med opgaven, jeg er god til at høre efter nu. Og det er bare at holde disciplinen, så vinder jeg alle mine kampe. Til gengæld de sidste 3 omgange, så ser det også ud til, at, du går træt. Det virker som om, at der er syre i armene, og du kan simpelthen ikke holde dem væk. Var det lidt manglet kondition? Var det simpelthen, at du har stået træt, eller hvad sker der? Nej, altså, kroppen skal være vant til, hvad hedder det, køre alle omgangen, ikke? Det var sgu hårdt. Jeg tror bare, det var træthed det sidste, fordi jeg var klog bokser, og så en ben, det var helt færdigt det sidste. Sådan er det normalt. Det er bare erfaring, så kommer det stille og roligt med kroppen, ikke? Nu er du blevet EU-mester, og det sikrer dig en rangering blandt de 5 bedste hos den europæiske bokseunion. Hvis du er faktisk ganske tæt på, og endda måske kunne blive officielt udfordret til EM-titlen. Er det dit næste mål, eller hvor kigger du hen? Lige nu skal jeg holde en lille pause. Næste uge skal jeg opereres mit knæ. Jeg tager en lille pause, fordi jeg har noget med mit knæ. Så jeg tager lidt stille og roligt. Næste uge skal jeg blive opereret, og så tager vi den derfra. Jeg tænker ikke på målet nu. Jeg skal bare hele for mit knæ. Men hvad er det vigtigste? En ting er, at du har bæltet her, og hvad er den vigtigste erfaring, du tager med? Altså, du mødte en mand, som var i en helt afsindig god kondition, og som virkelig pressede dig. Hvad er den vigtigste erfaring eller lærdom, du tager med fra den her kamp? Det er at kunne gå 12 omgange i sådan en heksekedel, ikke? Altså, det er hårdt mentalt også. Det var det, der var, jeg lærte i dag. Det var 12 hårde omgange med publikum, der var flyve, og man skulle koncentrere sig hele vejen, ikke? Det bliver fanget rigere. Du har fået et nyt bælte til samlingen. Tillykke med det, og så held og lykke med operationen. Jo, mange tak. God aften.